Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video her på min kanal. I dag der er det mandag den 20. tror jeg, eller 19. august. Og den her kommer op en del senere, fordi at jeg prøver at filme lidt fremad, så der kan komme nogle videoer op, mens jeg er i USA. Så når den her kommer op, så er jeg faktisk i USA. Det ved I måske også, hvis I følger med på min Instagram, eller skal I gå ind og følge med der, hvis I vil lidt mere up to date. Katrine underscore fisker. Jeg skal mødes med Nat, Natasha Vind, her klokken 10. Vi skal mødes med torvhatterne, og så har hun en lille Calvin med, og jeg glæder mig så meget. Det bliver så hyggeligt, så skal vi bare drikke en kaffe og spise noget morgenmad. Jeg skal i hvert fald have noget morgenmad, jeg ved ikke lige mere. Ja, det tænker jeg også, hun skal. Og så skal jeg filme podcast senere, og så skal jeg redigere lidt, og jeg skal filme en ekstra video og dyt. Så det bliver bare sådan lidt en god blanding. En god blanding af sådan hygge og arbejde, så jeg vil tage med. Jeg har bestemt mig for, at jeg vil gå ind til torvhælderne. Og det tager, så er det så 53 minutter, så kan det godt være, at det tager lidt længere tid for mig. Ej, det kan altid tage lidt kortere tid. Men jeg vil i hvert fald komme afsted nu her. Klokken den er 9, og vi skal mødes klokken 10. Og der er lige 4 km. Så jeg tager høretelefoner på, podcast eller noget i ørerne, og så kommer jeg afsted ind mod torvhælderne. Det er da bare træls, at man kan ikke rigtig have solbriller og høretelefoner på. Uden at se dum ud. Nej. Jo, der er ellers vildt meget sol udenfor. Skal jeg sætte mit hår op? Jeg tror, jeg sætter mit hår op, bare lige sådan hurtigt ind. Møs, ja. Ser det meget dumt ud med solbriller og høretelefoner? Nej. Lidt. Det er fint. Whatever, det er lige med her i. In my bag, og der kommer I også med i den. Hvilket jeg faktisk synes er ret hurtigt, man burde bare gå. Bare gå alle steder, når det tager så kort tid. 50 minutter fra Østerbro, jeg burde gå ud fra Østerbro til torvhallerne. Jeg har skrevet til Nat, at jeg har nu, jeg tror hun er hjemme i syv, jeg sidder, når hun tror kommer. Så kommer Nat og Calvin, det glæder mig så meget til. Jeg havde lige pakket ind i det vand, fordi det er varmt. Det er virkelig godt vejr. Jeg har mødtes med Nat og Calvin, og vi har sat os hen på Coffee Collective og fået os en bolle med ost og en iskaffe. Jeg har fået en is americano, og jeg synes simpelthen, at det ligner en iste. Så nu skal jeg lige smage. Jeg har taget madpakke med til dig. Ej, tak. Er gork? Må jeg filme ham? Ja. Prøv at se en cutie herovre. Og du kan se dig selv. Åh, hvad var det? Mommy. Mommy, det er mig. Så lækkert. Prøv at se en gang. For koldt for ham. Nu skal han lige skære den her på. Sådan noget her er svært ved. Jeg synes altid, baby skal have meget tøj på. Ja, og han er jo varme. Gud ja, så han fryser jo lettere, fordi han er mere vant til varme. Ja. Er det her den gode ost, om jeg må spørge? Må se. Nej, men gamle dage ser jo udløbet. Ja, men der er jo nogen, der stadig har den. Ja, er det den? Jamen, ja, det tror jeg det er. Nej, hvor lækkert. Ej, hvor guft. Det er et gammelt knæs, så kan man jo kun være glad. Glad. Vi er gået fra torvhænderne. Jeg filmer lige på mobilen. Fordi jeg går med ham her. Men vi er på vej hen til Frederiksberg sådan noget, fordi vi skal se Nats kollektion i butikkerne. Vi er lige gået ind forbi Circle K. Hvad skal du have? Ja, en lille protein shake. Skal du det? Nej. Jeg skal have dette her, en squash light on the go. Du kan ikke bestemme dig at tage en munder, så. Det er altid godt valg. Ja, jeg tager en white. En hvid munder. Det er også min go-to for tiden. Den er bedst. Vi er kommet i Frederiksberg Centeret. Vi har set Nats kollektion. Jeg glemmer fuldstændig at filme det. I kan se det i Nats vlog. Jeg tror, den er op før denne her. Lille Calvin er vågnet. Han tog en lur på vej. Han er så dygtig. Og så vågnede han lige 5 minutter, inden vi var her. Så det var perfekt. Men Nat, hun skal vist med mig. Vi går lige normalt, for jeg skal have en rejsestørrelse til USA. Og så skal Nat have metroen tilbage. Og så skal jeg også hjem og optage på podcast. Så tiden er flot, fordi vi er gået. Vi er gået så lang tid. Se en lille put. Kan du se dig selv? Nu glemte jeg at filme, at du var i Vipholm. Jeg er her også. Men at du var i Vipholm. Nå. Ja, ja. Men jeg har sagt, at din log... At din log nok er kommet op. Den her kommer først op, mens jeg vil sige. Jeg har fundet en lille gave. En lille bamse. En lille bamse. Og den er til dig. Nej. Hvad var det?
Er den sød? Den er til dig. Ja. Jeg er hjemme igen. Jeg tog lige hurtigt i Føtex, faktisk, fordi jeg skulle have noget til en kampagne, men de havde det desværre ikke. Men jeg fik lige købt snacks. Jeg går lige rundt i den her lille top, fordi fuck, jeg har det varmt. Og noget, jeg gerne vil begynde på, det er, at jeg gerne vil begynde at gå lidt mere, hvilket var også, hvad derfor jeg gik derind i morges, og så gik jeg også til Frederiksberg Centeret. Så jeg synes allerede gået sådan 8 km i dag, hvilket er sindssygt, og man får set. Altså det er bare, og det er jo nok ret normalt, men hvis I tænker på, jeg har en bil, jeg arbejder hjemmefra, skal ikke rigtig andet end ting, der ligger sådan her på Østerbro. Jeg har ikke en cykel, så jeg får bare ærligt talt overhovedet ikke rørt mig nok. Så nu er jeg sådan, jeg vil gerne begynde at bare gå lidt mere. Fordi bare gå, det tror jeg 100% kommer til at gøre en kæmpe forskel. Bare bevæge sig lidt. Altså man går fra 0 til ja, alt hjælper. Men jeg fik lige købt noget andet i Føtex. Jeg fik købt det, vi skal snakke i dag. Vi skal altid have en lille snack til podcasten. Og Franne har lige fået fri, så hun er på vej hjem. Her hjem nu, og jeg har lige siddet på toilettet. Så jeg skal lige have sat podcastudstyr op og fået gjort det hele klar. Og så jeg går lige rundt uden den her, og tager en trøje på, og så viser jeg, hvad jeg har købt. Så er der snacks. Jeg har købt ferskner. Så lækkert. Det er ikke tit, man får ferskner, synes jeg ikke. Så køber man nektariner, men jeg kan faktisk bedst i fersken. Og så er der de her gifler, og de ser ærligt talt lidt tørre ud. Jeg købte dem her, som fake gifler. Det koster bare kun 10 kroner. Og så er der selvfølgelig to hvide munder. Mega munder har jeg købt. De er bare lige på køl, indtil Franne kommer. Og så, jeg føler, at jeg siger det her 1000 gange, men det her, det er jo vores setup at the moment. Så sidder vi herovre i sofaen, og det er simpelthen så dejligt. Nu tror jeg, at Franne er lige på trapperne. Hun er altid fri her kl. 13, og så tager det cirka et kvarter, før hun er så. Og nu kl. 14 et over 1, så hun er det om lidt. Og så skal vi i dag snakke om vores efterårs bucket list og follow up på sådan en sommer bucket list. Hun er her nu, hun er her lige til tiden. Så må jeg da lige få en trøje på. Kender jeg det, når man er gået, så man skal bare sige tøj med det samme, når man kommer hjem. Sådan hedder jeg det. Hallo. Hallo. Ej, jeg ser bare lige de snaps nu. Ej, er han ikke så... Du har lavet meget, helt vildt. Mm. Hej. Come inside. Thank you. I'll be vlogging. Oh. Oh. I'll be vlogging. Jeg har ikke engang set min gøre det. Ej. Hvorfor så du ikke færdig? Kan vi se, at du er lækker. Så kan vi lige afholde noget, og så kan man fuldstændig fra det. Nå. Blev den god nok? Ja, jeg synes, det blev mere god. Hvis I ikke har set Frannes vlog, så kan I se den. Den skulle gerne være åbnet, når den her kommer op, tror jeg. Ellers er det den næste video. Franne har nemlig overtaget vloggen i fredags. Men nu skal vi op til podcast. Der er ferskner og fake gifler. Og de føles faktisk lidt tør. Jeg har lige købt dem fake før. Jeg har købt dem også fake før. Det er med kardemomme. Nå, det der det med... Men de føles ret tørre. Var de tørre med kardemomme? Ja. Ej, øv. Så har vi optaget podcast og fået pakket sammen igen. Vi endte alligevel med at optage en time og 20 minutter. Jeg tror, vi snakkede om alt muligt. Vi kom ud på et sidespor til alting. Fordi for lige... det var faktisk vildt, at den blev så langt, Franne. Ja, der var vi næsten færdige. Men nu skal Franne, hun skal ned i sådan et asiatisk supermarked for at hente en pakke. Og jeg havde tænkt siden i går, at jeg i dag ville prøve at lave, hvis I har set ham der... Hvad han hedder? Han hedder et eller andet. På TikTok, alle har set ham i hvert fald, der laver de der. Sometimes you just gotta eat a whole cucumber eller et eller andet. Så slicer han den der agurk, så putter han alt muligt lækker i og shaker den og spiser den. Så det vil jeg prøve, og jeg vil nemlig gerne prøve med surimi. Og det kan man købe i det der asiatiske supermarked, ret sikker på. Og så putter han også altid det, der hedder MSG eller sådan noget i, som sådan skulle gøre, at det får mere smag. Så jeg vil gå med Franne ned i det asiatiske supermarked. Og... Det er noget lækkert. Jeg har heller ikke fået lunch, så det kunne jeg godt spise til frokost. Vi er kommet ned i den asiatiske butik, og jeg har fundet den her QP mayo, og jeg har fundet surimi stinger, som man skal bruge til lige den der, jeg har fundet, jeg gerne vil have. Og så leder vi til det der MSG, som skulle være sådan noget saltagtigt, men vi kan ikke rigtig finde det. En virkelig god asiatisk butik. Hvad hedder den? Den hedder bare Asian Supermarket. Ja, Asian. Asian Supermarket. Ligger på Vesterbrogade på et hjørne. Det overvejede, at det skulle være et af mine mål, det var at... Lave Asian. Nej, jeg er sådan bare udfordret, fordi jeg er sådan... Ja. Ja, det er en god idé. Okay, vi fandt det. Det ser sådan her ud. Lille pose, men man skal da ikke bruge særlig meget. Perfekt. Det så blandt det her. Og det er også den sidste, jeg tror. Det er ham, der er Logan. Det er 100% ham. Det er lidt mærkeligt, at jeg har klor. Ja. Nå, venner. Min makeup er helt fucked. Jeg har så meget ude i dag. Jeg kan godt sige, at jeg er gået 9 km, og jeg har
Selvfølgelig har jeg tænkt over det, for jeg gik en hel time i morgen, så gik vi hele vejen til Frederiksbergcenteret, og så gik vi ned den der Asian og sådan noget. Men 9 kilometer, det synes jeg er fuldstændig sindssygt, jeg har gået det i dag. Og det er så dejligt, og det er jo så begrænset, hvor lang tid jeg har brugt på det, og der har jo ikke været noget spildt tid. Det synes jeg er sindssygt. Jeg har fået købt en dansk agurk, surimi, det her MSG, og så den her QP mayo. Avo i, men det hedder altid, jeg giver lyst til, så laver det uden avo. Sojasauce. Lille smule, og der skal sesamfrø. Jeg ved, vi har sesam. Men hvor? Der. Før. God. Han laver det altid til en bytte, så det kun lige kan være der. Det magter jeg ikke. Jeg vil hellere have det en stor, så jeg kan ryste ordentligt. Så vi tager altså den her kæmpe bytte. Bare så vi kan shake it up. Det er ham, der hedder Logan på TikTok. Jeg føler altså, at de har. Nej, det glemte jeg. Det var dumt. Nå, men det skulle smage som en California Grove i hvert fald. Nu mangler jeg bare lige 2 ting. Whatever. Det går nok. Det lyder virkelig lækkert alligevel. Jeg må bare lige skære den rigtig godt selv. Som var det et mandolinjern. Der er mange skiver i sådan en. Jeg ønsker mig et mandolinjern. Så er der skåret en hel cucumber. Og så har jeg taget de her surimi stinger. Jeg synes jo sådan noget her er fucking lækker. Det er min yndlings sushi ruller. Dem her er tempura. Og så chopper han den bare sådan her i. Så skal vi have noget af den her mayo i. Og der putter han ret meget i. Jeg har aldrig smagt den her. Jeg har en veninde, som der er rejst rundt i Asien, der siger, at den smager sygt godt. Okay. Sådan der. Jeg er jo ikke så vild med soja. Så sådan der. Ej, for fuck sake. Ah, hvor træls. Ej, nej, nej, hvor træls. Okay, whatever. Jeg gør lige færdig. Og så noget af det her MSG. Jeg aner ikke, hvor meget der skal i. Det ligner, han putter ikke sådan vildt meget i. Sådan der. Shake it. Klar. Sådan der. Okay, det ser fucking lækkert ud. Mhm. Tager vi lige en skål og putter det over i. Fjerner vi lige det her mess. Okay, vi skal have en god bid med det hele på. Så vi skal have gurk, surimi, sesam. Okay, ordentlig bid. Oh my god. Mmm. Fuck, hvor lækkert. Nej, hvor lækkert. Smager ægte sushi. Okay. 10 ud af 10. Det skal I prøve. Det næste, jeg skal lave, det er med laks og cream cheese og sådan noget lækkert. Den ser også så god ud. Og rødløg. Nej, hvor er det lækkert. Jeg har lige siddet her længe og redigeret podcast. Fået svaret på nogle mails. Altså noget klokken er 7. Og nu trænger lejligheden altså lige til at rydde lidt op. Den der skal ikke stå der. Det skal ikke stå der. Det var min frokost. Dyt, dyt, dyt. You know. En lille hurtig runde, og så skal jeg have mig et bad, for jeg føler mig simpelthen ulækker af at gå ud. Jeg skal finde ud af, hvad vi skal til aftensmad. Jeg kan mærke, at jeg har ramt lidt en vred. Kender I det? Ej, jeg har sgu da stadig mere munder. Jeg drikker ikke min munder op. Ah, halvdelen af munderen tilbage, det forklarer. Mm. Jeg har lige ramt en trætheds... whatever. Det var også en år, så var jeg ved at rydde alle de der sesamfrø op. Så røg de på gulvet, så jeg skal støvsuge frem. Siden sidst har jeg været i bad, som I nok kan se. Jeg har fået ryddet op, og så har jeg fået arbejdet en lille smule mere. Så alt til den podcast episode, vi har optaget i dag, er done. Der er jo, den skal redigeres og uploades, så der skal skrives tekster, og der skal laves Instagram content og sådan noget. Så der ligger faktisk, altså der ligger okay meget arbejde i hver episode. Så det er done, det er mega dejligt. Og nu har Peter og jeg aftalt, at vi skal, han er på arbejde, han kommer først hjem her. Jeg tror, han kører hjem nu her. Klokken den er 7:15. Og så har vi aftalt, at vi skal have spaghetti kødsovs, fordi det er nemt og lækkert. Nu står jeg ved at hakke nogle løg. Vi har aftalt, at han handler. Og så laver jeg aftensmad, mens han tager et bad. Og så skal vi have en lille fodboldaften, så det er mega hyggeligt. Vi har lagt det samme odds. Det er planerne for i aften. Jeg har bare lige gået i gang med at hakke løg og hvidløg og sådan noget, fordi det har vi. Og så er det lidt hurtigere at lave resten. I kan se. Og pille det her freaking løg, det tager halvdelen af tid. Og så er jeg ikke verdens bedste til at skære løg. Det må jeg nok indrømme. Jeg har set så mange videoer, og jeg ved godt, hvad teknikken er. Jeg kan bare ikke. Jeg kan bare ikke finde ud af det. Vi ved, jeg tror sgu et løg er nok. Er det ikke nok det her? Det siger vi, det er. Og så skal vi have noget hvidløg. Vi købte alle de her hvidløg i menu i går til 10 kroner. Det er billigt. Føler, selvom det er august, så er det altså allerede ved at blive lidt efterår, så vi begynder at nå til den tid, hvor at lejligheden skal gøres
hyggelig hver aften med lys og sådan noget. Klokken den er 20 minutter over 8, halv 9, og der begynder at blive mørkt udenfor. Og det er jeg ikke til. Julelys op herude året rundt, det er bare ikke altid, vi har det til, men det gør vi nu. Klar. Wow. Og så er det tid til at begynde at bruge nogle af alle de her fyrfadslys. Så kan I se, hvad den smarteste måde lige at gøre det på. Sådan. Ej, så hyggeligt! Det dufter efterår. Så er Peter kommet hjem. Der kører lige nyhederne i baggrunden. Og han er kommet hjem med den her kæmpe bøt pasta. Så det har jeg lige sat over kort. Har fået noget... hvad hedder det? Oksekød og løg og dyt over her. Så skal vi have cocktailpølser. Og så har han købt den her med hjem. Hvilket faktisk er ret lækkert. Lidt random at putte ovenpå, men mumme. Det er sådan, det står til i køkkenet. Så er der aftensmad, og jeg kommer til at lave kæmpe portioner. Jeg puttede bare det hele op. Og med lidt creamy sweet chili. Ikke så meget til mig, fordi jeg er ikke så god til spice. Men mums. Og så sidder vi herovre og ser bold. Vi ser Tottenham og Leicester. Og vi hæpper på Tottenham.